Så er vi nået til episode nummer 7 i min ATEM Mini Pro-serie. Og den her gang, der er jeg taget ud af studiet. Jeg er taget ud til fotografit.eu, hvor jeg skal besøge min gode kammerat, Lars Stenholdt Kirkegaard, som jeg har hjulpet med at indrette et studie. Så lad os prøve at gå ind for at se, hvordan det ser ud. I think that's interesting because a lot of people have exactly that combination. It was electronic and ND filter. Faye, can you pick something up? Ja, så er jeg kommet ind til Lars her fra Fotografit. Og Lars, hvad er det egentlig, du beskæftiger dig med til daglig? Og hvorfor har du valgt sådan et setup? Jeg sælger undervandskameraudstyr på nettet, og det gør jeg i hele Europa. Og det betyder, at jeg skal kommunikere med mine kunder. Uden at de er til stede her på kontoret, og jeg skal gøre det online, jeg har kun ganske kort tid til det. Så derfor er jeg nødt til at komme ud på de sociale platforme. Hvad er det, jeg kan forstå, at vi skal online i dag, hvad er det, det kommer til at handle om? En af mine tyske freelancer er også lidt af en Canon-specialist, der er lige kommet et nyt kamera, og så er det jo oplagt lige at lave en lille live, hvor vi lige fortæller folk lidt om, hvad vi tror, det her kamera betyder for det, vi laver under vandet, og hvordan det kommer til at gebære sig med de optikker, som vi har. Og det sidder der allerede en masse mennesker venter på, at vi fortæller dem om. Spændende. Skal vi lige prøve at kigge på dit setup? Altså, du har din switcher herovre. Ja. Jeg har min ATEM, der står her, som jeg kan nå. Jeg rækker den lidt frem, når jeg arbejder. Så har jeg næsten altid stående på auto. Og så kører jeg de fire kanaler. Hvor er den fjerde? Det er min computer, som typisk har... Måske et billede eller et slideshow, som jeg kan have brug for, hvis jeg nu skal fortælle om noget, som ikke er udkommet fysisk endnu, men som jeg har brug for at vise billeder af. Det kan jo også være efter, som vi lever at lave undervandsbilleder, at det er nogle undervandsbilleder, jeg vil vise, eller vil vise, hvad det kan. Det kan også være en video, og det kan jeg så afvikle fra computeren. Okay. Og så har du et kamera hængende derop, kan jeg lige spot. Ja. Hvad er det til? Jamen altså, vi har forsøgt at installere så godt vi kunne her med begrænset plads i lager og pakke værkstedsrum her. Og en af de ting, vi gør, det er selvfølgelig at lave de her udpakningsvideoer, så folk kan se, hvad der er i boksen, når de får det. Men vi bruger det også meget ofte til at forklare, simpelthen tage ting fysisk og så stå og pille ved den eller skille den ad. Og så er det jo rart at have et kamera her, som hænger henover, og vi har sat noget LED-lys op, så det er bare sådan et... Det er bare sådan et topkamera, som vi kan skifte til. Ja, så fik vi vendt switcheren og overheadkameraet, men har du flere ting, du har sluttet til? Ja, altså udover at jeg har fået sat noget ordentligt LED-lys op, som er flimmerfrit, som er faktisk er ret koldt. Altså det er 6000 Kelvin, så der har jeg så sat to lamper op, som er mine frontlamper her, som jeg tænder, og dem dæmper jeg lidt, når jeg kører. De er så lidt varmere, så jeg ikke står og ser helt kold ud i ansigtet, men man får lidt varme, ikke? Mm-hmm. Ja, der kommer også en lysdæmper på de her LED'er heroppe, sådan at jeg kan dæmpe lyset og lave noget mere mørk baggrund og noget lidt effekt og sådan noget. Det er rart at kunne korrigere det lidt. Mm-hmm. Og så har vi jo kørt kabler overalt på væggene, og det ser skide godt ud, eller også gør det ikke. Men vi har så fastmonteret de her to kameraer, så de står egentlig altid. Det ene er et gammelt hiking-cam eller... Handicam. Ja, og det andet, det er et ret dyrt Sony-kamera, som jeg også bruger til undervandsfoto, som har en fed autofokus, som kan følge mig, når jeg står og laver mine face-billeder. Og dem har jeg fastmonteret, eller jeg har lavet to faste montager her, så jeg lynhurtigt kan gå ind og tænde dem, også hvis jeg har en kunde, jeg skal køre Skype med, så behøver jeg ikke at lave op meget andet, gå ind og tænde computeren og køre Skype. Og så kan jeg stå og tale med kunden tæt på og vise produkter. Men her har jeg så valgt at sætte mit lyd på. Lyden går direkte ind via hovedkameraet her, som håndterer lyd ret godt, og det går så via HDMI-stikket ned i boksen. Ja. Er det trådløs lyd egentlig? Ja, vi har købt et blink-system. Der kan man både få røde og de her blink, som jeg har. Og grund til, at jeg har købt de her, det er, at der er en modtager over på kameraet, men der er to sendere, og det er jo så bare at sætte den på sådan her, og så kan jeg have en medvært, som jeg sætter på her, så kan vi være to, der taler.
Ja, der kører som regel sådan lavalier mic på her, så det bliver egentlig bare et en modtager, der sidder hernede, som går op til knappepulsmikrofonen. Okay. Så den fungerer ligesom en microport. Og der kan vi så stå to mand og sende lyd ind i det samme kamera, altså ind i den samme kanal. Og det fungerer ret godt, og lyden er jo noget af det, der bare skal sidde lige i skabet hver eneste gang. Så det er ret vigtigt. De her, om kvaliteten er værre bedre end rødes, det ved jeg ikke, men det var super billigt at få rigtig meget for pengene med to sendere og en modtager. Okay. Så derfor valgte jeg det. Ja, jeg glæder mig til at få lov til at filme, når vi går live, så vi kan se, hvordan det går i praksis. Vi skal gerne være klovne lige her om lidt for en masse mennesker. Det bliver sjovt. Spændende. Hi, my name is Nikolai Deutsch, and I'm from Germany. I work as a freelancer for video, as a videographer, but also for Canon, and I got the opportunity to produce some content and videos for Canon now, and that's why we have the EOS R6 here, and because I'm here anyway in Denmark and visiting Lars at Fotografiet, we decided to do a little live video where we talk about the features and functions of the new product and how it will be affected for the underwater photo and videographers. I think we're live. So, welcome friends out there in Facebook land. This is Lars from Fotografiet. So, this is the existing one. And here we have the EOS R6. Yeah. And super sharp edges. Yeah. And just in general, really good image quality. Mm. So, for me personally, I like to have my aperture on the back wheel. Now there are touch screens. For underwater, you probably already have an EF 100 macro or 60. You can see it here on this small image. That's cute, Lars. Yeah, it's a cute little one. It's a mirrorless as well. It's produced, or it makes an immaculate quality. Yeah. So, thank you guys for hanging on. I don't know how many of you who actually made it to the end. It was a very long live. And I'm happy that you were watching, and please follow the Facebook group and be looking out for new lives in the near future. So that's it for now. Have a great evening. Bye bye.